That's it, so we can do more. Surprise, I'm back. 2 gange bare kan report det. En ting er, at de abuser den. Anden ting er, at de er skidelig glade. Altså, de griner bare af os. Det er bare skide irriterende. It's nice. Enemy double kill. Selvfølgelig har jeg ikke det. Så er han passiv og bare så goddamn useless.
står ikke bare, hvor flik bare inden der. Du filmede ikke, gjorde du? Gjorde du? Hvordan kan man sende det til dem? Yeah.